Hej, jeg hedder Vilas, og jeg står herude i Amazonas regnskov sammen med ekspert Jesper Ravngaard Hansen, som i de seneste år har sat meget fokus på skovens udvikling og hvorfor den bliver fældet. Jesper, hvilke konsekvenser er der af, at skoven bliver fældet? Jo, der er mange konsekvenser, ikke kun lokale, men også globale. Kan du nævne nogle af konsekvenserne for os, Jesper? Fotosyntese er en sammensat proces, der foregår hos de grønne planter, som blandt andet optager CO2. Fældningen af træerne vil derfor generere en mindre produktion af fotosyntese, og derfor vil de ikke kunne optage lige så meget CO2. Fældningen af træerne vil derfor øge drivhuseffekten. Fældning af træer vil også kunne føre til udvaskning, hvor jord og mineraler forsvinder. Hvis træerne forsvinder, så forsvinder næringen også, og næringen er i træerne. Bloddiversiteten vil også blive lavere, fordi dyre- og plantearter vil uddø. Forskere bruger mange planter fra regnskoven til at finde medicin. Forskning og medicin vil derfor gå fortabt. Hvis der ikke kommer meget regn, kan der opstå latinisering. Det vil sige, at jorden bliver hård, og det kan blive svært at genetablere nye skove. Som I kan se, har vi bevæget os længere ind i regnskoven, hvor der ligger farlige jaguarer på spring. Men jo, Jesper, fortæl mig, hvilke vilkår giver forandringer i skoven dyrene? Jo, vilkårene for dyrene bliver skærpet hver dag. Der bliver fældet over 70 kvadratkilometer af skoven hver dag. Det er over 25.000 kvadratkilometer om året. Det kan betyde, at nogle af dyrenes levesteder bliver fældet. Det vil så sige, at dyrene skal finde nye levesteder, og de har måske ikke lige så gode levevilkår. Og dermed kan dyrene uddø med tiden, fordi de ikke har noget sted at bo. Som I kan se, er vi sluppet væk fra jaguarerne, men vi skal være lidt stille, fordi det kan godt være, at de stadig ligger på spring. Men til Jesper, fortæl mig, hvordan har skoven udviklet sig igennem de sidste 100 år? Jo, skoven er blevet markant mindre. Faktisk er den lige nu kun på 80% af dens oprindelige areal. Alligevel er skoven utrolig stor og udgør 3% af jorden. Men 18 af de 20%, som er forsvundet i løbet af de sidste 15 år, og det bekymrer verdens topledere, der mener, at FN ikke længere kan redde jorden efter fiaskoen med COP15 i København.